Vent lige. Sådan. Her er det mig og Daniel, der er i gang med at Tomanu Nyxia. I hvert fald et godt forsøg. Og jeg tænker sammen med hans pet. Fordi det er en meget svær kamp, når man er 2 mand om den. Får du lige dit pet til at tage den? Jeg kan ikke lige nu. Okay. 1 sekund. Fuck. Det burde blive no problem med den her DPS. Ja. Hvorfor tager mit pet det ikke, mand? Jeg bruger cooldown. Jeps. Phase 2, soon. Yes. Der tog dit pet det. Great. Når han endelig tager det, så er det på et forkert tidspunkt. Der kommer whelps nu. Gennem en whelp eller 2. Yes. Og faktisk bare 1. Okay, de kommer herover. Husk at fyre din servant sting af. Eller din multishot. Fuck, så kommer de fra begge sider nu. Gør de også før. Gør de? Ja. Nå, det var derfor du var væk før. Okay, nej. Ja, det skal så også lige sige, vi wipede lige før. Men jeg var fandme lige ved at solo den til sidst, mand. Ja. Fuck. Der kommer bigger lige om lidt. Yes. Burde det også gerne. Fuck, vi skulle gemme en fuck. Der er en tilbage. Og hvor er den henne? Ah, den er død nu. Ja, lige præcis. Du skal bare skynde over til bossen og se om du kan ramme den. Yes. Nej, du fik killing blow på den der. Pisse, jeg glemte at stoppe med at... Fuck. Det er ikke godt det her. Jeg tror godt, jeg kan tanke den med mit pet selv, hvis du dør. Hvis du bare får dit pet til at holde aggro, ikke? Så er der et minut til at kan bruge en Rage Regeneration igen. Phase 3 soon, og jeg misdirecter til mit pet nu. Jeg bliver i hvert fald bare løbende herom. Okay, der kommer sådan en Onyx Guardian mere. Nu. Der kommer sådan en Guardian mere. Yep. Jeg vil meget gerne kun solo. Og der er whelps også. Seriøst? Ja. Godt, bare lade være med at røre den. Nå, okay. Jeg er død. Den gav mig lige et slag der til sidst, og så døde jeg sgu. Det... Held og lykke. Jo, tak. 35% af Nyxia. 1 mod 1. Tager du lige de der whelps, der står og angriber på dig? Kan jeg ikke. Feint def. Har jeg brugt. Deterrence. Eller nej, jeg mener... Skyder tilbage, så brug den multishot. Ja, du kan ikke nakke den. Fordi jeg er pro-skilled. Den skal bare ikke skubbe mig tilbage ligesom sidste gang, nu så er jeg død. Yes. Yes, så der prokker min stav. Og killshot active. Hunters mark.
15%. Det er crazy, hvis vi får den ud, mand. Pas på halen, pas på halen. Den er noget. Nej, Dalen. Pas nu på halen, Dalen. Dalen, fuck. Det kan godt nok være synd at wipe nu. Kom nu! Epic Honda solo. Åh, hvor er det vildt! Hvor er det vildt! Åh, sådan der, mand. 2 mand og Nyxia. Åh, hvor er det vildt, mand. Sådan. Og så dropper der sådan noget fucking shit, mand. Hvor er det skønt. Det er sgu for vildt, det der, Daniel. Godt Det klar. er Epic Pro Honda, det her. Det... Og ser jeg der ikke lige? Nej, jeg fik den ikke. Det er Epic Honda, det her, mand. Kæft, hvor er det vildt lavet, mand.